Det er sådan noget, vi kan hente over i vores genbrugsskov. I Albertslund hælder Lene Rygaard Jessen te fra en kande, hun har hentet gratis i den nærliggende genbrugsgård. Og det kan være vejen frem. Måske behøver vi ikke så mange penge. Altså, vi kan jo bare bytte. Byttesamfundet kan komme, før vi aner det. I hvert fald, hvis man spørger et af medlemmerne i Enhedslistens hovedbestyrelse. Jeg forestiller mig, at kapitalismen som system spiller så meget fallit. Det synes jeg allerede, den har gjort faktisk. Og at man derfor vil være nødt til at ændre for eksempel bankerne til at blive samfundsejede. Hvornår tror du, revolutionen kommer? Det kan være før vi aner. 10-20 år? 5, 10, 15, 20. Ja. De marxistiske samfund har været prøvet i det tidligere Sovjetunionen og Cuba uden det store held. Men det er Lene Rygaard Jessen ikke meget for at tale om. Nu de der gamle spøgelser der, jeg ved godt, at der er rigtig mange, der gerne vil have trukket dem ud af skabet. Men man må jo kigge på fortiden og se, hvordan det er gået. Det er jo ikke gået specielt godt med de marxistiske samfund, der har været. Det har jo været, fordi det har været korrupt, altså, og det ikke har været socialistisk. Ja. Er du ikke lidt af en urealistisk revolutionsromantiker? Det synes jeg ikke. Det vil jo nok være nogen, der synes, men jeg håber på et bedre samfund, og det synes jeg skal have lov til. Jeg synes, at det er vigtigt, at jeg også er med til at forme dansk politik.